Hej YouTube. Velkommen til min kanal igen. Jeg ved godt, det er et stykke tid siden, jeg har lagt en video ud om livestreaming. Det er mere sådan, jeg vil ikke kalde det livestreaming, men det kommer til at endelig og snart at komme. Fordi jeg sender en lille kort video om den dag, at jeg livestreamer på GTA. Og I må meget gerne sige det til alle mulige, så der kan komme flere live, eller flere seere. Og I må meget gerne like den her video, meget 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 gerne. Og følg med, hvis jeg er interesseret for alt det, jeg laver her på min kanal. Hvad kan man sige? Men det bliver, og I kan kommentere nede, hvis jeg har nogle spørgsmål eller sådan noget. Jeg har sådan lidt forskellige spil, eller på computer kan I for eksempel skrive kommentarer, eller hvis jeg skal lave noget mere musik, eller jeg skal livestream på min PlayStation 4, eller andet. Men lov mig en ting, YouTube. At I kan lide mig, min musik, min kanal og det hele. For ved I hvad? Jeg kan lide jer. Og jeg er virkelig stolt af alle dem, som der følger mig. Jeg synes, det er lidt vildt. Og jeg har tjent over 50.000 kroner i sidste uge for alle de penge, jeg har fået indsamlet. Så tusind tak. Og jeg håber, I vil. Der er flere, der kommer til at følge med. Men det var det her, den her lille korte video. Vi ses YouTube. I love you.